Lærergerningen består af undervisning og forberedelse. Undervisningen består af læring, klasseledelse, inklusion, klassemøde, troværdighed, evaluering, omsorg, konflikthåndtering, faglighed, elevdemokrati, dannelse, lejrskole, motivation, relationsarbejde, omstillingsparathed. Forberedelsen består af elevplaner, teamsamarbejde, skole-hjem-samarbejde, pædagogsamarbejde, kontakt-forældremøde, skole-hjem-samtaler, differentieret undervisning, underretninger, ugeplaner, skemalægning, undervisningsmål, årsplaner, klassekonferencer, teamsamarbejde, markersamarbejde, telefonsamtaler, undervisningsmaterialer, differentieret materiale, fagsamarbejde, tilsyn, fagudvalg, dansk som andetsprog, faglig opdatering, kurser, refleksion, rettearbejde, sundhedsplejerske samarbejde, kommunikation med socialforvaltning, klasselog, nationale test, medarbejdersamtaler, teamudviklingssamtaler, fraværsregistrering, administration af elevintra og forældreintra, kommunikation på lærerintra, handleplaner, evaluering, elevplaner, faglig ajourføring, kommunikation med familierådgivning, kommunikation med SSP, kommunikation med tale-hørepædagog, målsætning, innovationsarbejde, efteruddannelse, kompetenceudvikling, netværksmøder, psykologsamarbejde. Det er et fuldtidsjob.